Inderst i hjulet ses de 3 trosårsager. Det kaldes også de 3 sindsskifte. Til at mennesket er fanget i livshjulet, nemlig begær, vrede og uvidenhed, symboliseret ved henholdsvis en hane, en slange og en gris. Dyrene bider hinanden i hanen for at symbolisere, at de 3 rodsårsager hører sammen og betinger hinanden. Næste cirkel ses henholdsvis den lyse og den mørke vej, der viser væsener på vej opad mod en bedre genfødsel eller nedad mod en dårligere genfødsel. Tynget ned af den dårlige karma. Den næste ring viser de 6 genfødselsverdener, henholdsvis gudverden, halvgudverden, menneskeverden, dyreverden, de sultne ånders verden og helvede. Gudverden er den bedste verden at blive født i, men denne verden er som hele livshjulet også underlagt loven om karma. Det vil sige, at man lever ubekymret som Gud et stykke tid, og har man opbrugt sin karma og bliver genfødt i en lavere verden. I halvgudeverden lever man også et liv i luksus, men halvguderne bruger deres tid på at kæmpe mod sig selv og guderne i gudeverden. De arbejder derved heller ikke på at forbedre deres karma, men opbruger den kun. Menneskeverdenen er fuld af lidelse, men det er kun her, man kan arbejde på at forbedre sin karma og opnå bedre genfødsel, eller blive helt oplyst, så man opnår nirvana og bliver befriet fra genfødslerne. Dyrene i dyreverdenen er i endnu højere grad menneskerne underlagt begæret, for dyrene har ingen bevidsthed, men lever kun for at æde og parre sig. I de sultne åndersverden lever væsener med tynde halse og tykke maver. De går konstant omkring og søger efter mad og drikke, men når de ser noget mad eller drikke, forsvinder det igen foran dem, eller det brænder dem hele vejen ned igennem halsen. Helvede er den værste genfødselsverden. Helvede kan være inddelt i yderligere 18 verdener, der hver har kendetegnet ved konstant lidelse. For eksempel enten uafbrudte flammer eller is. Dødsguden Yama, der sidder i helvede, skal ikke forstås som en straffende djævle, som man for eksempel kender det fra forskellige kristne forestillinger. For Yama sidder ofte med et spejl, hvor man kan se sin egen dårlige karma, det vil sige grunden til, at man er havnet i helvede. Alt det, man oplever i helvede, er altså kun ens egen dårlige karma. Helvede kan føles som en evighed, men man er der kun indtil man har opbrugt sin dårlige karma og bliver så genfødt et andet sted i livshjulet. De 6 genfødselsverdener kan opfattes som konkrete verdener, men ofte vil buddhister også tale om de 6 verdener som sindstilstande. Således kan man føle sig som en ubekymret gud, der bare opbruger god karma, for derefter vågne op til det virkelige lidelse. Eller man kan føle sig som et dyr, som i perioder kun tænker på at få opfyldt sin kropslige behov. Endelig kan man føle sig som i helvede, hvis man har det dårligt og ikke føler, at der er nogen vej ud af lidelsen. Pointen er, at det kun er for menneskeverdenen, man kan arbejde på at blive oplyst, frigjort og komme ud af samsara. I den yderste ring ses 12 billeder, der symboliserer opstående afhængighed af hinanden. Dette kaldes også den 12-ledede årsagskæde. Hvert billede er en effekt af det foregående billede og bliver til årsag og fører videre til det næste. Den første er en blind mand, der symboliserer uvidenhed. En pottemager, der symboliserer vilje. En abe, bevidsthed. Mennesker i en båd, navn og form. En bygning med vinduer, de 6 sanser. Et par i omfavnelse, kontakt. En mand med pil i øjet, følelse. En kvinde tilbyder mand noget at drikke. Livstørst og begær. En kvinde plukker frugt fra et træ, vedhængen. Et elskende par, tilblivelse. En fødende kvinde, fødsel. Og en mand, der bærer et lig til gravpladsen, alderdom og død. Hele livshjulet holdes af marter, som er symbol på det begær, der frister os til at hænge fast i livshjulet og modarbejder vores befrielse. Uden for livshjulet ses den oplyste Buddha.